Prøv lige at rykke lidt under den. Philip, har du noget, der kan hjælpe Michelle? Ja. Ikke snoren! Det er det bedste, man kan gøre. Det gør bare lidt ondt. Prøv lige at hjælpe Michelle så, Philip. Jeg ved ikke, hvis der er noget, der gør ondt. Jeg kan jo ikke. Jamen det er bare bend den forsigtigt. Jeg vil bare se, når jeg skal i skole. Philip, prøv at binde snoren på så. Jeg kan ikke finde ud af at binde kluder. Vil du selv gøre det, Michelle? Og jeg vil heller ikke have den på. Og så kan det ondt på min tand. Prøv at rykke med den. Kan du rykke med tanden? Må se. Det kan jeg ikke meget. Kan jeg ikke rykke med tanden? Jeg kan lidt. Må se. Prøv at holde